Det nyfødte barns sutterefleks det er ofte meget stærk umiddelbart efter fødslen. Og det er ofte meget vågen og interesseret i at finde vejen til brystet. Ved at barnet ligger uforstyrret på sin mors mave hud med hud, så støttes det i at finde vej til brysterne. Og barnet vil både med arme og ben forsøge at skubbe sig frem til brysterne. Det kan gå alt fra nogle minutter til flere timer, før barnet er parat. Det vil vise små tegn, når det er klar til at sutte. Det åbner munden, laver små suttebevægelser, drejer hovedet og søger efter brystet. Og når barnet er parat, så tager det fat om brystet, og så bliver det belønnet med sin første portion af råmælk. Ved at understøtte barnets naturlige evne til at finde brystet, så er der større chance for, at barnet får en korrekt sutteteknik fra starten. De første timer, hvor barnet er meget vågen, de afløses ofte af flere timer med dyb søvn. Lad barnet ligge hos sin mor hud mod hud og forsøg amning i barnets vågne perioder. Lad barnet sutte på skiftevis højre og venstre bryst, så begge bryster bliver stimuleret til at producere mælk.